Nu sagde jeg jo, at jeg ville tage lyserød ind. Det var selvfølgelig lilla, jeg ville tage ind. Så nu prøver vi at tage lilla ind. Gør det samme. Sætter hende der. Bakker væk. Og ser, hvordan hun takler og skifter omgivelser. Det går meget godt. Knap så optimistisk. Men det er ikke sådan, at hun er nervøs eller usikker. Men lidt mere skeptisk. Men som du kan se, så går det skeptisk af hende, når hun er vant til omgivelserne, så vil hun gerne lege, som du så, da hun kom ind i valperummet.